Christens Kirke. Det er Peter Vorm Madsen her med en lille opmuntring til jer i dag. Jeg var lige nogle tanker med jer, fordi jeg i morges afleverede min søn i børnehave. Han var sådan lidt betuttet med at skulle aflevere, så han var ikke sådan helt tryg ved det. Det hele var sådan nyt stadig for ham, alt det her med alt det her håndvask og håndsprit. Og hvis vi skulle lege udenfor, sagde han, hvorfor må jeg ikke bare få min del af legepladsen tilbage igen? Og hvorfor skal vi være ude på cykeltur? Hvorfor skal vi alt det her mærkeligt noget, nye noget? Jeg tænker også, at sådan må de også have det, familien, Noras familie, efter de gik ud af Arken også, og landede på Araldbjerget og sagde, okay, så er vi her. Hvordan producerer vi så vores liv nu? Hvordan skal vi skabe vores liv? Hvordan skal det være? Det hele var nyt. Og vi kan også gå i samme båd og sige, at disciplene, efter at Jesus var død, men heldigvis også opstået igen, de her dage efter påske, hvor Jesus sådan viser sig selv mange gange, både for disciplene og for kvinderne, og for mange andre mennesker. Hvad var det for noget? Hvad er det for noget? Er Jesus tilbage igen? Er der håb? Har vi ham altid? Kommer han igen og igen pludselig? Og hvad er det for noget? Hvordan skal vi leve? Ja, alle de her nye ting, som starter op, det er uvist, og vi klamrer os til at skulle føle os sikre, skulle være trygge. Vi søger efter rammer, vi kan se vores liv indenfor. Og jeg tænker, at det også er noget, som vi som kirke kan være med til at støtte folk i. At sige, jamen, hey, ved du hvad, vi er under Herrens vinger, lige meget hvad. Lige meget hvad, der sker med os lige nu, lige meget hvad, der bliver åbnet op for, eller lukket ned for, eller hvad der rammer os af sygdom og trusler udefra, så er vi egentlig under Herrens vinger, og der er godt at være. Gud er som en hønemor, der ønsker at brede sine vinger ud og beskytte sine unger. Sådan er vi. Vi er de små børn, der løber rundt og klamrer os efter rammer og tryghed. Og det ønsker jeg for min søn at opleve, at han skal opleve tryghed i dag. Og jeg håber, jeg kan få ham hente ham og så se, at han har været tryg de her 4 timer, han har været afsted. Og også at vide, at Noras familie faktisk lykkedes med at bygge et samfund op. Og at også, at disciplene faktisk gik med Jesus, troede på hans opstandelse, troede på, at Jesus var opstået fra døden og levede et helt nyt liv. Jesus han for til himmels, og Helligånden kom som talsmand, og Peter, disciplen Peter, voksede sig stor og stærk og modig, og sagde, pyt, jeg er ikke bange længere, jeg kaster mig ud på de dybe favne, og jeg forkynder evangeliet. Og det gjorde han, og der er rigtig mange, mange mennesker, blev omvendt. Jeg ønsker, at alt det her, det må gavne os på en eller anden måde. Det er en coronatid, vi er i, men at vi må midt i mørket her, må kunne finde masser af lyspunkter og kunne dele det med hinanden. Så rammer, en ny start og håb for fremtiden, bringer vi her i dag til jer. God dag til jer.